Og velkommen til Børneklub. Det er en dejlig dag, og jeg har glædet mig til at være her. Jeg har glædet mig til at fortælle jer noget. Jeg har fundet noget mega spændende i Johannes Evangeliet kapitel 4. Det står lige her i Bibelen. Men jeg vil jo rigtig gerne have tønder med. Så jeg håber, han er frisk, og at vi skal i gang. Jeg tror, jeg lægger den her i dag. Nå, skal vi se, om tønder er det? Frisk altså. Ligesom jer. Har I sovet godt? Skal vi se. Hej, tønder. Godmorgen, godmorgen. Ej, tønder, hvorfor har du den på? Man kan slet ikke se ham. Han er altså herinde under. Han har taget en kæmpe hat på. Tønder, hvad er det? Hvorfor har du sådan en kæmpe hat på? Lærer. Åh, tønder. Er du rigtig dårlig humør? Jeg er så dårlig humør. Hvorfor er du det? Hvorfor er du det, tønder? Hva? Altså, lad nu bare her. Jeg er dårlig humør. Kan du ikke fortælle lidt om det? Hvorfor er du sådan helt gemt dig væk? Jeg vil også godt gerne være alene. Du kan være alene? Okay. Ja, jeg må lige ligge hernede. Må du ikke være med? Er det det der med sibetåret? Ja. Han kan ikke så godt sibe. Han er faktisk ikke særlig dygtig til at sibe. Er det ikke rigtigt, Tønder? Du er ikke så god til at sibe? Nej. Og så glæder jeg holdt ud. Ja. Men Tønder, du kan jo så meget andet. Du er smadret god, når I skal svømme. Ja, det er jeg. Men det er lige meget, når jeg skal sige. Ved du hvad? Jeg har en idé. Jeg tror, jeg synger en sang for dig. Okay, lad os synge sammen. Måske kender I den her. Syng en lille sang hver morgen. Syng en lille sang hver dag. Syng en lille sang, hvor alt går galt. Syng til din sjæl bliver glad. Ja, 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 ja. Jeg til Jesus siger ja, ja. Nej, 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 nej. Jeg vil aldrig fra ham gå. Kom, vi tager den en gang til. Så kan det være, han bliver. Han får bedre humør. Syng en lille sang hver morgen. Syng en lille sang hver dag. Syng en lille sang, når alt går galt. Syng til din sjæl bliver glad. Ja, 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 ja. Ja til Jesus siger ja, ja. Nej, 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 nej. Jeg vil aldrig fra ham gå. Er det en god sang, tønder? Det er okay. Det var godt at have den af. Nå, det var bedre, tønder. Hej. Hej, Anna. Ej, det var faktisk rart at se dig. Ja, lige meget. Går det bedre med humøret? Ja, det synes jeg. Skal I ikke høre en historie? Jo. Og, tønder, vi skal faktisk høre en historie om en, der ikke havde lyst til at være sammen med andre, men det var jo, måske holdt de hende ude, måske havde hun bare ikke lyst til at være sammen med dem. Aha. Ja, det skal du høre om. Jeg kan godt sige dig, det er spændende. Det står i Johannes Evangeliet, kapitel 4. Er det noget, Jesus fandt på? Nej, det er ikke noget, Jesus han fandt på. Det er noget, der skete i hans liv. Og disciplerne også. Okay. Ja. Du ved godt, at Jesus han gik jo rigtig meget rundt og stoppede i en by, gik videre til en anden, fortalte igen, skete der noget der, gik et nyt sted hen. Han havde faktisk meget, meget travlt. Ja, han skulle skynde sig at fortælle om Gud. Mhm, han skulle skynde sig at fortælle. Han ville så gerne have, at der var rigtig mange, der tog imod ham som Guds søn. For han elsker jo mennesker. Ja. Nå, hvad skete der så i dag? Ja, så skete der det, at Jesus han var ude at gå. Og det var han jo sammen med sine disciple.
Og dem har vi set mange gange før, sammen med Jesus. De lærer rigtig meget, mens de går sammen med ham. Det er altså rigtig smart at være sammen med Jesus, fordi så skal man bare slå hjørne. Og så er der nogle af dem, der er lidt trætte. Hvis man så hører godt efter, hvad han siger, så lærer man jo en bunke. Og sådan også. Hvordan mener du? Ja, altså hver gang man er sammen med Jesus, så kan man jo lære noget af ham. Den kan ikke. Au, au, siger han. Nå, men nu går de så der, og de snakker med Jesus undervejs. Og de lærer en masse. Ja, og det kan vi også. Nu er det vores tur. Nu kan vi lære Jesus, fordi nu er vi sammen med ham, når vi læser i hans ord. Og jeg fortæller jo bare, hvad jeg har læst, ikke også? Nå ja. Ja, så Jesus han snakker med dem, og så skal de fra A til B, som man siger. De skal fra en by til en anden by. Ja. Og det vil være mest smart at gå den vej. Og? Ja. Men så sker der det, at der står i vores bibel, at Jesus måtte gå den vej. Og det var en vej, man ikke plejede at gå. Og var ikke det? Var den farlig? Nej, den var egentlig ikke farlig. Men jøderne, dem der boede i Israels folk, de kunne ikke lide dem, der boede i det område. De var nemlig fremmede. De var faktisk fra flere forskellige lande, men de havde samlet sig der. Og man kunne faktisk ikke så godt lide dem. Nå, så man gik udenom. Man gik udenom. Men nu står der i Bibelen, at Jesus måtte gå den vej. Han skulle altså gå den anden vej, end den de plejede at gå. Ja, det er underligt. Jamen, jeg tror. Jeg tror, at Gud han har hvisket Jesus i øret. Du skal den vej. Det er vigtigt. Det er meget vigtigt. Kan Gud det? Ja, det kan han godt. Gud kan godt sige også til os i dag. Altså, det er vigtigt, at du... Hvad skulle jeg sige? Du siger samtidig til mig, at jeg skal snakke med Sofie. Ja, og hvorfor er det, jeg siger, at du skal snakke med Sofie? Fordi hun ikke har nogen venner. Ja. Og sådan er det nogle gange. Jeg visker til dig, og nogle gange visker Gud i vores øre. Jeg synes, du skal lige tage dig af den og den. Eller jeg tror lige, du skal gøre det og det. Og så er det altså, fordi det er vigtigt. Og Jesus han går så den her vej, og så kommer de frem, og det her sted hedder Samaria. Samaria. Nu er han kommet frem til Samaria, og der er en brønd. Det er sådan et hul i jorden, så det kan vi ikke rigtig se, men der er en brønd. Og disciplen siger, ej, fint sted. Mens du bliver her, så kan vi jo lige gå ind i den nærmeste by og købe frokosten. God idé, siger Jesus. Det skal I bare gøre, fordi så tror jeg lige, jeg tager en slapper. Og så vender alle disciplene om, og så går de ind i byen. Og de her to, de vender også om og går ind i byen. Og så er Jesus helt alene nede ved brønden. Tror du, han sover? Nej, han sætter sig ned, men har mere figuren, han kan altså ikke sidde ned. Han kan lige løbe ned sådan. Han tager en slapper. Så ligger han der ved brønden, og han er faktisk rigtig tørstig. Hvorfor drikker han så ikke? Hvorfor er der ikke nogen spand med, så han kan ikke få vandet op af brønden? Men mens han ligger der, så kommer der en dame. En kvinde gående. Og det er faktisk også meget mærkeligt. Nu er det den anden mærkelige ting. Fordi Jesus han hører, hun kommer, så han rejser sig lige op. Fordi klokken er 12. Og det er da ikke mærkeligt. Så skal han spise. Ja, men det mærkelige er, at når klokken er 12 i Israel, så kan det altså være bare varmt. Virkelig varmt. Så der har man ikke lyst til at arbejde og gå ud til brønden og hente vand. Det er hårdt arbejde. For så skal hun jo bære det tilbage. Og det er rigtig tungt. Ja, det er nemlig rigtig tungt. Eva, det er altså dejligt, du er med. At du alligevel har lagt kasketten, når du er med. Det er også godt nok, Janne. Jeg er glad nok. Øj, godt.
Du skal nok, altså det der med at sippe, du må finde nogle andre skildpadder at sippe med, så kan I gøre det på jeres måde. Åh ja, snart. Ja. Når man hun går der, og klokken er 12, og det er stegende varmt, så det er meget mærkeligt. Hvorfor gør hun det? Det finder vi ud af lidt senere, hvorfor hun gør. Men når Jesus ser hende, så siger han, hej. Hun siger faktisk ikke noget, for dengang var det ikke sådan, at mænd og kvinder, de snakkede sammen, hvis ikke de var i familie. Nej, er det rigtigt? Ja, sådan var det. Det gjorde man ikke. Ja, sådan var det bare dengang. Nej, det var vildt. Ja, og så siger han også, så siger han noget mere til hende, så siger han, giv mig noget at drikke. Så svarer hun. Ja, svarer hun. Så siger hun, hvordan kan det være, at du snakker til mig? For det første, så er jeg en kvinde. For det andet, så er jeg fra Samaria. Og I plejer ikke at kunne lide os. Hun er modig. Ja, hun var faktisk ret modig. Så siger Jesus til hende, godt ord igen. Ved du hvad? Hvis du vidste, hvilken gave jeg har, så vil du spørge mig om noget helt andet. Så tror jeg, hun spidsede ører. Gave? Det kan vi godt lide. Hvad for en gave? Ja, jeg har noget levende vand. Først så siger hun til ham. Hvad for en gave? Altså, hvad kan du komme med? Vi har allerede en brønd. Ja, de har jo en. Ja, og det er Jesus, han har ikke nogen spand, så hun kan ikke forstå, hvad han siger. De har jo en brønd, og hun kommer med en spand, så hun kan tage vand op til ham. Hvorfor skulle han så have noget? Hvad er det for en gave, han har? Levende vand. Nu vil jeg gerne spørge jer børn om noget, og nu vil jeg også spørge dig om noget, Tynder. Jeg vil gerne spørge om. Hvad er tørst? Hvad vil det sige at være tørstig? Det er sådan en fornemmelse. Ja, det er godt nok svært at skulle svare på, hvad det er. Men jeg ved godt, hvad der hjælper. Det gør jeg også. Det hjælper at drikke. Ja, det hjælper nemlig at drikke noget vand. Eller sodavand. Ja, eller sodavand. Eller noget saft. Eller en vandmelon for eksempel. Og fyldt med vand. Så får man det godt igen. Ja, det er rigtig super. Ja, så sådan er det jo at få vand, ikke? Men hvis nu man tager, så har man drukket, så drikker man slet ingenting måske. Og så næste dag, hvis man nu ikke har drukket en hel dag, er det så, har man stadigvæk okay? Men så er man tørstig igen. Ja, så er man nemlig tørstig igen. Og så bliver det ved. Ja, dag efter dag efter dag, så bliver man nødt til at drikke. Det er da rigtigt. Man bliver helt sådan nødt til at drikke, for så bliver man tørstig igen. Og det tror jeg også, de siger i skolen. Har I husket at drikke? Har I husket at drikke? Når man kommer ind på frikvarter, fordi altså, så får man ondt i hovedet, og så kan man ikke tænke, og det er lige det, vi gør. Ja, så han siger, Jesus han siger, levende vand. Men er det mon så noget, man kan drikke? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er noget andet. Ja. Han spørger hende, om hun vil have det levende vand. Og så forklarer han hende, at han har noget vand, så hun aldrig bliver tørstig mere. Og så siger hun, tjek. Det vil hun godt have. Det vil hun rigtig gerne have. Det vil jeg gerne have, siger hun. Hvis jeg aldrig mere bliver tørstig, så vil jeg gerne have det. Og nu snakker de jo. Det er jo hyggeligt. Så nu er det godt i gang. Så siger Jesus til hende, inden vi skal snakke mere, så synes jeg, du skal hjem og hente din mand. Gør hun sådan det? Nej, så bliver hun helt stille. Ups, så siger hun. Jeg har ikke nogen mand. Så går hun jo ikke hente dig. Nej, men nu skal du bare høre, hvad Jesus han siger. Nej, det er rigtigt. Du har ingen mand. Ham du har nu, han er ikke din mand. Og du har haft 5 mænd. Åh, sikke et rodet liv. Sikke et rodet liv. Og det var også derfor, hun gik helt i stå. Nu fik hun bare øjne så store som tekopper. Hvad var det lige, der skete? Ja, Jesus, han næste alt om hende.
Ja, Jesus vidste alt om hende. Så siger hun til ham, du er en profet. Er det nu? Det er det, jeg tog. Ja, hvad var det nu, det betød? Kan du huske det? Noget højtaler. Ja, altså, en profet siger det, Gud siger, så man kan godt sige, det er en højtaler. Nå ja. Jeg tror, du er en profet, siger hun, for du kan se alt om mig. Og det passer. Og så snakker hun noget mere, så snakker hun om, at hun har godt læst i Guds ord, at der skal komme en frelser på jorden. Nu er hun begyndt at tænke på, at det her med vandet, det er nok ikke sådan noget vand i vandhanen eller i brønden. Det er nok noget helt andet. Det er nok noget med Gud. Nej, hold da op. Ja, og så siger hun, jeg har godt læst om, at der skulle komme en, der skulle frelse os, ham vi kalder Messias. Jamen, det er jo Jesus. Ja, hun står jo lige over for ham. Ej, og det ved hun slet ikke. Nej, og så siger Jesus til hende, det er mig. Ej, så bliver hun glad. Det er lidt sjovt, fordi at lige der, så siger det bare cut i historien. For så bliver de forstyrret nu, at de lige har haft det så dejligt fredeligt, og de har kunnet stå der og snakke med hinanden helt alene. Og hun har øst vand op, og så kommer de tilbage, disciplerne med frokosten. Alt sammen. Nå, hej Jesus. Her kommer vi med baden. Håber du at hvile dig godt? Og så drøber hun altså lige væk der, fordi hun plejer jo ikke at snakke med mænd, som hun ikke er i familie med. Så hun smutter. Bum. Og så holder samtalen op, så snakker de ikke mere. Og så sætter disciplinen sig ned og spiser og siger, skal du ikke have noget til Jesus? Ej, det skulle han ikke. Ved du, hvad jeg tror, han gjorde? Nej. Jeg tror, han talte med Gud om den der kvinde. Og det havde hun også brug for, fordi nu skulle hun gå ind i byen. Der var jo sket noget meget, meget stort. Hun havde stået over for Guds søn. Og når hun så kom ind i byen, så skulle hun jo møde de andre. Og hvad ville hun så gøre? Hvad gjorde hun? Det der er så fedt. Hun holdt ikke den gode nyhed for sig selv. Hun sagde det til hele hendes by. Så alle disciplene, de sad derude og spiste frokost. Og lige pludselig, ikke? Så kom der altså rigtig mange folk derude. Hun tog simpelthen hele byen med. Hele byen. Nej. Ja, så kom hun tilbage, og så stod hun der og pegede på ham og sagde, det er ham der. Det er ham der, herre Jesus. Han har selv sagt det, og se, så dukkede hele byen op, fordi de ville også høre om det. Og så sagde de til Jesus, ej mand, hvor er det altså godt nyt, det du fortæller. Det er dig, der er kommet for at frelse os. Ej, vi har sådan ventet. Og der var rigtig mange, der kom til tro på Jesus den dag. Nej, nej. Tænk, hvis han havde været her. Ja, Dønder, det har han jo faktisk. For når vi læser i hans ord, så er han jo sammen med os. Nå ja. Så tænk, hvis vi lukkede ham ind. Ligesom at kvinden lukkede ham ind i sit hjerte og sagde, du er min frelser. Ja, det er det, jeg da håber, de gør. Ja, det er også det, jeg tænker. Og jeg tænker også, altså, at alle dem, der lytter, jeg håber, alle I børn, I lukker Jesus ind i jeres hjerte, så at han kan få lov at være jeres frelser, for det er det, han gerne vil være. Han er jo ikke engang død for jer. Så det er bare om at sige ja til ham, ligesom kvinden gjorde. For han kan give vand, så man aldrig skal tørste. Er det egentlig for noget af?
Ja, det er jo det, at når vi for eksempel er kede af det, ikke? Og ikke synes, der er nogen, der holder af os, så bliver vi meget, meget glade, hvis der er nogen, der giver os et kram og fortæller os, at vi holder af os. Ja. Og det kan vi så også blive ved med at have brug for, ligesom vi har brug for at drikke vand. Vi bliver ved med at have brug for nogen, der holder af os. Ja, det er rigtigt. Men det levende vand? Det levende vand, det er det, at vi ved, at Jesus, han har skabt os, og han elsker os, og han har frelst os, og han vil være sammen med os i evighed. Det bliver ligesom sådan en strøm i os af liv. For når vi ved det, så skal vi ikke længere tænke, hvorfor er jeg her? Hvad skal jeg her? Hvor må jeg komme fra? For så ved vi det, og så kan vi bare leve det. Fordi at Jesus, han er jo faktisk den, som giver os livet. Lidt svært. Men måske er det nemmere, når man først kender Jesus, at man kan faktisk også godt mærke, at han er den der fred og glæde. Og så har vi jo hans ord, så det kan vi jo leve af også. Der står jo, at hans ord er mad for os. Ja. Jeg tænker bare, at vi skal bede om, at Jesus må komme ind i vores liv. Det skal vi gøre nu. Lad os bede. Kære himmelske far, vi takker dig, fordi at du er det levende vand. Du er simpelthen kilden til vores liv. Og hver dag, så giver du os livet. Det er din skyld, at vi lever hver dag. Og vi takker dig for, at du også er død for os, og at vi kan vide os frelste hos dig. Tak, at du har tilgivet vores synder, når vi kommer til dig med dem. Det gør vi nu. Vi beder dig om, at du vil tilgive os vores synder, og at du vil komme ind og bo i vores hjerte. Og vil du hjælpe os at leve et liv efter din vilje, sådan som du vil det. Det beder vi dig også om, at du vil lade det ske i os. For det kan du. Far, så takker vi dig for, at vi får lov at være sammen nu. Og jeg beder dig om, at du vil være hos alle børnene og give dem en rigtig god dag. Amen. Så synes jeg, vi skal synge. Jeg tænker, at vi skal synge denne her. Den hedder "Det er om at være glad". Fordi hun var bare ikke særlig glad. Hun gik ud til brønden for at tage vand, fordi hun havde rigtig meget rod i sit liv, og hun gad ikke, at de sladrede om hende. Hun havde bare lyst til at være alene. Det ved jeg ikke, om jeg fik sagt, da jeg fortalte historien, men det var jo derfor, hun gik ud i den der varme. Det var meget mærkeligt. Men jeg tror også, at det var fordi, at så kunne hun møde Jesus. Ja, og det havde Gud allerede visket. Ja, det havde han. Men hun blev i hvert fald rigtig glad, så nu skal vi synge. Du venter min sorg til dans, løste min sørgedragt, hyldede mig i glæde. Du venter min sorg til dans, løste min sørgedragt, hyldede mig i glæde. Nu vil jeg prise dig uden ophør, Herre min Gud, jeg vil takke dig, takke dig evigt. Igen, så skal jeg nok synge med. Okay. Du vender en sorg til dans, løste min sorgedragt, hylder mig i glæde. Du vender min sorg til dans, løste min sorgedragt, hylder mig i glæde. Nu vil jeg prise dig uden ophør, Herre min Gud. Jeg takker dig evigt. Det var en dejlig sang. Ja. Og jeg har en mere, vi skal synge. Og det er fordi, at Jesus, han mistede jo alt om hende. Ja, handler den om det? Ja, det gør den også.
den går sådan her. Jeg kan ikke forstå, at Jesus kan nå at høre på alle, som beder. Vi er jo så mange på den hele jord, dog han kender os stadig en heder. Jeg kan ikke forstå, at Jesus kan se, hvad jeg tænker og hvad jeg vil gøre. Men Jesus lader snuser eller sover, som vi, når vi beder, han derfor vil høre. Jeg kan ikke forstå de mange på jord, som ikke vil være hans venner. Det kan jeg fatte, for han er så god. Ja, den bedste af alle, jeg kender. Nej, der er jeg svært at forstå. Han kan alt. Ja, han kan alt, og han ved alt. Nu skal I bare høre. Hun følte sig rigtig sådan alene, og hun gik der alene, og så var det, jeg tænkte. Er det noget, vi skal lave? Ja, det er nemlig noget, vi skal lave. Jeg tænkte, at man kunne gå udenfor, og så kunne man måske ramme nogle figurer som det der, og så kunne man lave et skyggebillede. Man sætter figurerne op, og så tegner man rundt om dem, og så kan man farvelægge dem. Så her har jeg sådan tegnet damen, kvinden og Jesus ude ved brønden, ligesom som skyggebillede. Og så handler det jo om vand. Og så tænkte jeg, skal vi lege med vand? Ja, vi skal nemlig lege med vand. Det kan jeg godt lide. Så det, du skal bruge, hvis du skal lege med vand, det er, at du skal bruge en spand. Og du skal bruge en kop. Og du skal bruge en mønt. En mønt, ja. Så fylder du simpelthen spanden med vand. Og så sætter du koppen ned i. Så gælder det op. Så kan man jo være, måske har man to hold. Det kommer an på, hvor mange er derhjemme. Så gælder det om at smide mønten oppefra og ned igennem vandet. Og så ramme ned i koppen. Og den, der får, ja, I må jo aftale, hvor mange forsøg I får. Så der kan blive en vinder, man skulle så sige. Det er ikke lige nemt. Nej, det lyder rigtig sjovt. Ja, så kan man lege med den og se, om man kan få mønten ned i koppen. Og nu vil jeg sige mange tak. Ja, det er jeg to. Ja, det vil vi selvfølgelig begge to. Mange tak for nu, og have en rigtig dejlig dag. Og husk så, Jesus er det vand, som man aldrig kommer til at tørste, hvis man har fået. Mhm, det husker vi.